Välkommen till jakten på det bigga. Endelig, siger jeg bare. Endelig er det hårdt en tid. Og her sidder jeg og lopper en endelig dag. Vil man lukke jo alt arbejde, hvis vi sætter over og sejler over alt ålegræs her. Ja, det er ikke inden jeg pande dig med padlen, så kan vi komme i gang. Ja, men jeg er også i gang, jeg padder dig helt vildt. Nej. Nej, men vi skal lige lidt længere ud, for se, ålegræs, det er jo helt heroppe. Jeg vil ikke have ålegræs i motoren, det gider jeg ikke. Og vi prøver lige at se, vi kan spotte nogle hornfisk. Der er nogle måger, der sejler rundt herude, så må ikke det er fisk herude også. Snart har Daniel paddlet hele vejen ud for ålegræs. Det glæder vi os til. Det er godt, Daniel, bare arbejde på. Og det er vores første tur med kajakken, hvor vi håber på at fange fisk. Vi har jo været en tur på Ryå for jagt arbor, og det gav 0. Det var ingenting. Og vi har lige haft en 3-dages fisketur til Sverige. Det fik vi kun en enkelt ged, og var den 3 harbor eller sådan noget. Så det var bare noget skud, men nu er vi her. Yes, og hornfiskerne er her nok også. Vi glæder os bare sådan. Fedest. Det bliver dejligt, Daniel. Jeg kaster det første kast, og jeg skal til. Der var ikke godkendt. Hov, ramte jeg sten der. Ah, eller var det bare båden, så knirk? Det var båden. Det var båden, der ramte et tegn. Okay. Så må vi se, om der er nogle hornfisk her. Nej, nu er den helt gav. Daniel har fanget verdens mindste hornfisk. Få den nu ind for helvede. Løft stangen højt op, så du får den i båd. Yay! Nej, så er Daniel på årets første hornfisk. Vi bryder os ikke om det. Nej, for lige at se. Pinligt. Yes. Nej, for satan. Nu er den her tur ødelagt. Ja, du har styr på, jeg kan kaste ud, ikke også? Stop det der! Jeg sagde til noget med en fin hornfisk. Så smid nu. Giver ikke tag på. Så, slip. Fedt! Godt, Daniel! Din dumme dreng. Se, så havde jeg jo pappa kolorne ret med den skarv der. Hva? Kæft, man, jeg er så klog. Jeg har ikke noget ekolod med i det, men så fik jeg jo på en skarv, der dykkede 3 gange. Og sagde, han må jo have fundet fisk. Kæft, man, dejligt. Så er det ikke en 0-tur i dag. Ja. Og blinke virker også, så er det også okay blink, så er det vi har. Det er jo ens blink. Det var egentlig undeligt, hvorfor de så valgte at tage på dit. Nej. Jeg tog jo blink, og så efter det. Nej, det var faktisk mig, der har lavet det der. Det er the original and best, det er ligesom cornflakes.
Jag tror faktiskt att jag trollade ju medan vi körde. Jag tror faktiskt att det var en som var på det, jag vet det. Men det rökade in. Jag tänkte, det är nog moder, men det var det ju inte. Jag fick inte några. Fett nok. Skal jeg så smide anker her, tænker du? Ja. Eller skal vi bare drive lige så stille? Jeg har også fanget hornfisk. Min er lidt større end Daniel, nej, synes jeg. Nej, den er... Ja, den er gigastor den her. Den er faktisk næsten nødt til at bruge to hænder. Jamen, altså, min var gigantisk. Ja, men du vil for at tale om gigantisk. Prøv at se, her. Prøv at se, han kørte propelleren. Nej, han har bare kørt hele min snor fast, det dumme svift. Hvad? Det kan jeg jo ikke være bekendt. Hvad? Nu får jeg jo aldrig fri. Kæft mig, hvordan det lykkes ham at gøre det. Nu har du også fået din kvote, så. Nej. Jeg tror, det er det, han prøver at sige til dig. Du er med svin. Åh, fuck. Fuck. Nej. Nå, så er det. Så. Ja, der er det. Jeg skal ikke bides igen. Jeg ved det. Så, tak for kampen. Åh, så er det. Fedt nok. Så er vi i gang der. Nej, fik jeg dyb på min rydde i vand. Det var dumt. Husk at vaske, den kom ind. Jeg tror aldrig, jeg skulle få den der fri. Han havde simpelthen snor hele fiskesnoren rundt. Og yes! Det var så lille. 1-0 til mig. Hvad? Den første, der kan jo ikke tælle, så må man have pumpet op. Nej. De er lige der. Hvor? De var lige oppe i overfladen. Hvor? Der. Klokt lidt. Lidt mere bagud. 7 eller så. Jeg får min stang væk.